Så er vi på tur igen. Ulrik. Nej, det jeg hedder Per. Jo, det er Ulrik. Det er Ulrik. Goddag. Ja. Skal vi prøve at få det smidt i vandet? Ja, det vi vil demonstrere, har jeg nær sagt, det lyser ophøjet eller så kæphøjet. Det er, hvor hurtigt vi kan fange fisk. Ulrik. Lige have den af først. Og man så må sige, linen er din. Yes, jeg skal lige have lidt op i vandet igen, fordi der er mange seje her. Ja, og beklager kameraføring, jeg skal lige op og stå. Sådan der. Og hvad kunne man forestille sig, det var? Det er seje, tror jeg. Altså, hvad lignede den der ved nede i, hvad, 30 sekunder? Vi har fisket i, hvad, et kvarter, og har fanget, ja, jeg ved ikke, 12 torsk. Overmål. De fleste smidt ud igen, så nogen ikke bliver farvet. 3 seje og 3 makroller. Nej, 4 seje. Kommer der seje her i hvert fald? 2 styk. Ja. Og jeg har stort set ikke fanget nogen fisk. Jeg skal filme, siger Ulrik. Ja. Nu skal jeg lige vise, hvordan man gør det igen. Ja, jamen, jeg bliver på min pind. Kan du lige se, det er altså en fin fiskning, det er også. De er flotte. Og sådan en spiste vi jo i går, vi ude og sejle i går også. Og fisk. Med lige så stor succes. Der prøver vi igen. Der var 2 styk. Og ja, Ulrik, jeg filmer. Jeg siger ingenting. Jeg koncentrerer mig bare om at finde fisk. Kommer der sgu godt lidt fartruen tæt på. Skruen her, synes jeg. Og sådan lige ved situationen. Der er måske 2-3-4 sekundmeter vind. Og hvad har vi? Vi har lidt nordgående strøm, eller hvad har vi, Ulrik? Så er der fisk igen. Det er også ikke noget salg i det her. Vi bruger det lige for op. Det var ikke det, vi gik efter. Det var ikke lige det. Men altså, man må leve med, at de er iblandt sejne. Det er i hvert fald vigtigt at få fisket overfladen og hele midtvandet af, fordi de hugger godt nok på vej ned. Der var en, som ikke havde penge. Der var der en igen. Hvad har vi der? Noget torsk? Noget torsk. Det er 2 vilde fisk i dag, det her. Ja. Hammer godt vejr. 28 grader i går. Hele dagen. Og så en del vind. Og så i dag, der fortsætter det bare. Høj sol. Så må vi leve med fiskeri, der bliver vildere jo. Ja, det kunne vi næsten ikke have forestillet os. Vi turde ikke være optimister, men det er sgu godt nok vise sig, at de er stadigvæk herude. Det er sjovt, at de er seje, at de står lige bag pillerne i strømmen. Åh, der var en der. Der var en. Ej, det er også godt. Men du er okay med det, Ulrik? Ja, det kører meget godt, det her vil jeg sige. Det er bare underligt, at de her seje der, altså, de er meget små store stimer-agtige. Ja, nogle gange der er det en enkelt, du får på, og nogle gange der er det 3 Som regel, så er det jo
så er det i hvert fald mere end en, der kommer. Altså rekorden var 5 i år, men det var så udelukkende, fordi at krogene på de andre fætter, det, de var knækket. eller så... Så sker der noget. Okay. Og man kan sige, at vi kører i hvert fald ikke med løs line eller løs bremse, vel? Vi leger meget med dem egentlig. Hold da kæft, hvad sker der her? Så prøver jeg sådan set at få dem op i... Nogle af de der seje, de trækker jo lige nu ud, ja. Ja. Selv når der er 5 på, så hjælper det lidt på det, vil jeg sige. Men det her, det der, det er en torsk. Det er torsk igen. Den ene kan godt gå. Ja, det kan den. Ja, vi kan vel godt tillade os at sige, at vi er blevet lidt mere kredsende nu med størrelsen. Jeg vil godt lige have min tommeltøj. Men modsat i går, så er der faktisk rigtig godt gang i... fiskeriet herude. Der var rigtig mange herude. I går, der var der lidt større bølger, og der tror jeg, der var flere, der var blevet skræmt væk, fordi der var ingen både ude. Det var kun mig og Ulrik, som trodsede vind og bølger. I dag, der ligger de simpelthen i hobetal rundt omkring. Var der fedt, og... Ja, selvfølgelig er der fisk. Du er jo lige nu, jo. Nå, men den her gang, der er sgu den hele vejen til bunden. Det forstår jeg ikke helt, okay. Hvad det er for noget. Det giver ikke nogen mening. Det kan godt være, at vi er ved at komme der. Ja. Ja. Det er noget småt. Det er jo stadigvæk lidt luksus at stå og kalde det småfisk, når det er jo helt lortet over målet, altså over det lovlige mindstemål i hvert fald, men ja. Man kan lidt hurtigt blive for grådig i det her. Ja, det kan man godt. Det kan man godt. Og derfor så er vi højmoralske og tager kun de store. Ja, kun det vi selv skal bruge til egen forplejning. 40-50 kilo per mand. Ah, det smager jo godt, jo. Der var der. Jeg tror, det kunne godt være sej, det der faktisk. Det ser lidt spændende ud. Det ser lidt spændende ud. Bop. Men det er vildt, altså... Så meget flytter vi os faktisk ikke. Det er sådan set stort set på samme sted, vi skovler fiskene op. Efter den trækker af den her dog. Ja. Den rykker så ikke mange meter, det. Den rykker sig faktisk ikke. Eller de rykker sig ikke. Jeg synes, det knager noget i kulfiberen her. Ej. Det er altså ikke. Det ser godt ud. kan du være der? Der er nogen, der sagde, at storpæl, det var sådan en døde. Det kunne i hvert fald ikke betale sig at have turbåde herude, siger de. Ja, det er sgu... Det ved jeg så ikke rigtigt, hvad jeg skal sige til det. Men vi kan da teste, om der kan være 12 mand ombord her, Ulrik. Så kan vi da lave en forretning ud af det. Skulle vi sige, at så ryger den på mindstemål, den her? Bare ja, det kan vi godt sige. Det er markationskriterier. Det kan vi gøre. Så der var en hel spand fuld torsk. Nå, ved du hvad, Ulrik, jeg er ked af det. Det var næsten 10 minutters filming. Var det det? Ja, det var det. Du vil ikke lige se den sidste her? Jeg vil sådan set gerne prøve. Vi skal jo snart hjem, jo. Jeg har ikke fået fanget nogen fisk. Hvad laver du? Filmer. Var det ellers sejt på nu? Ja, det er sejt. Var der faktisk. Hvad er for noget, der tog den på vejen af i det? Ja. Der.
Er det noget småt? Ja. Den rører af igen. Den vil ikke alligevel. Der. Så mange fisk i det vand her, så det er helt vildt. Det er helt vildt. Det må man sige. Nå, Persen. Jeg kan filme dig lidt, skal jeg gøre det? Så du også kan gå hjem og sige, at du har været ude at fiske. Ja, sådan gør man. Gæt en fisk. En torsk. Det er sgu en torsk, jeg har fanget. Så er det en. Ja, det er sgu luksus. Kunne stå og smide sådan nogen herude. Vi siger tak, Persen. Tillykke med det. Nu vil jeg holde kaffepause. Det er i orden. Sådan. Hej.